Hej, velkommen til Wagner. Metropol. Jeg hedder Thijs, og jeg er souschef i butikken. Kom med ind og kig. Vi har en fantastisk renseservice heroppe ved os, hvor I kan få renset til alt. I kan få renset jakkesæt, skjorter, konfirmationskjoler, bryllupskjoler. Både damer og herrer, og I behøver sikkert at købe tingene op ved os. Det er fuldstændig underordnet. Afleverer I tøj om mandagen, så er det klar til om fredagen. I kan altid bare kigge ind til os med det, og vi sender en sms lige så snart tingene er færdige. Vi er super nemme at finde. Når du kommer ind af hovedgangen til Metropolcenteret, så går du bare til højre og holder øje til venstre, så kommer vi lige ved siden af Kvickly. Hvis I har spørgsmål, så er I velkommen til at kigge ind i butikken, eller give os et kald, så skal vi nok hjælpe jer videre.